Velkommen. Her er det Anja fra Abunger, og jeg vil vise dig, at man binder sådan en fast vikkel her. Vi starter med at finde vikkel. Og det kan godt virke lidt uoverskueligt første gang, man står der med de her mange meter stof. Men bare roligt, det er nemt nok. Vi starter med at finde midten, og der kan vi bare følge kanten i den ene side, indtil vi finder midtermærket. Og der er altid et midtermærke. Vi placerer midtermærket midt på brystet, og så skal vi krydse halerne. Og det gør jeg ved at tage fat i toppen her begge to, og krydse dem om på ryggen. Så går jeg under den ene og finder toppen. Og så får jeg dem lige hen over skuldrene, og lige ryster lidt, for at være sikker på, at de ikke ligger træls på ryggen. Så skal vi have samlet stoffet op på skuldrene. Og det gør vi bare lige sådan her. Bum, bum. Sådan der. Og så lige sikre sig, at den ikke sidder alt for løst her midt for. Og det kan vi gøre ved lige at føre alt det her stof om på ryggen. Og så lige stram ud i kanten. Fordi bunden sidder herude, og toppen, det er den, der sidder her. Og så er vi egentlig klar allerede nu til at finde vores baby. Tag baby op på den ene skulder. Og hold fast under numsen, for lige at holde fast i baby her. Så tager vi den anden hånd, den frie hånd, under mavebæltet eller panelet. Op og får guidet fødderne ned igennem. Herfra skal vi lige have fat og mærke, at den øverste kant er fri og ikke snoet, så vi lige kan få den op over numsen. Her. Og så holder vi den ene hånd som en form for bremse, mens vi trækker stoffet hele vejen op. Og alt efter hvor gammel dit barn er, skal du have den i en forskellig højde. Så er det en stort barn, så er det bare her til omkring armene, lige under armene. Er det et baby med hovedkontrol, så er det lige til nakken mindst. Og er det en baby uden hovedkontrol, så skal vi den op til toppen af og så ned igen. Når vi har gjort det, så skal vi have lavet sædet. Og det kan du gøre ved at tage en hånd ind og lige få stoffet op her imellem dig og baby. Og sørg for, at der er stof fra knæhase til knæhase. Og så er vi egentlig klar til at begynde at stramme. Vi skal starte med at stramme den inderste. Og der kan man lige mærke sig frem, hvad er det for en, der ligger inderst. Og så tager vi fat i den inderste kant, som samtidig er det her stykke her. Og så tager du fat i et godt stykke og hiver ud til siden. Ned. Og hold fast her. Og så tager jeg egentlig bare stykke for stykke og strammer hele vejen igennem viklen. Det er vigtigt ikke at bare tage det hele og stramme på én gang, men tage den stykke for stykke, for så er det meget nemmere at arbejde med. Sådan der. Så har jeg fat i det her og holder spændingen, mens jeg holder under min baby med den samme hånd. Og så skal jeg have strammet den anden side. Det gør jeg på samme måde igen. Tag fat i et stort stykke stof og hiv ud til siden, mens jeg lige sådan brækker lidt med skulderen ned og giver det til den samme hånd hernede. Og så tager jeg tit lige og samler stoffet op, hvis det lige har glidet lidt ud. Og ellers så strammer vi bare på samme måde igen. Et stykke for stykke, indtil at du er igennem hele viklen. Og så har du to stykker stof, to pulser her, og dem fører du ud langs siden og sørger for, at de rammer herude ved knæhasen og ind under numsen og krydser dem. Når du har krydset den, så fører du den bagom på din ryg og vinder en dobbeltknude. Sørg for, at stoffet bliver samlet i knæhasen for at give den bedste støtte til baby. Og på ryggen her, der binder du simpelthen en dobbeltknude, og det er vigtigt, at det er en dobbeltknude. Og så er du faktisk bundet din vikle.